Jeg skal gøre rede for den stokastiske variabel, binomialkoefficienter, binomial fordeling og den formel for sandsynligheden med binomialt fordelte eksperimenter. Først, hvis vi tager den stokastiske variabel, den fastlægges ved et eksperiment, som udføres på en tilfældig måde. Man kunne eksempelvis tage en terning, som har 6 sider, hvor den kan lande på en 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Når jeg så kaster den terning, så lander den på et af de her 6 forskellige udfald. Lad os antage, at den lander tal 4. Så vil x være lige med 4, og det er så en stokastisk variabel. Det er den tilfældighed, der er, når man udfører eksperimentet. Den stokastiske variabel kaldes så også for den tilfældige variabel. Binomialkoefficienten, som er det her tal, er et tal, der angiver måder, hvorpå man kan vælge R-elementer uden rækkefølge fra en mængde med N-elementer. Formlen for det her tal, den ser således ud. N-fakultet divideret med R-fakultet, parentes, N minus R, lukparentes, fakultet. Det er så formlen for, hvordan man finder det tal. Binomialfordelingen den beskriver sandsynligheden for at få k succeser i n-forsøg. Med andre ord, det er altså at sige, at forsøget enten kan resultere i en succes eller en fiasko. Vi har vores h, som er basishændelsen. Hvis vi nu tager det eksperiment, som går ud på, at vi kaster med en terning. En almindelig, ærlig terning med 6 forskellige udfald, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, og siger, at vores basishændelse h er 1 og 2. Så har vi vores alternative hændelse, som altså er vores modsætning i forhold til vores basishændelse, som vil være alt det, der ikke er 1 eller 2, med andre ord 3, 4, 5 og 6. Ja. Til slut har vi vores formel for sandsynligheden med binomialt fordelte eksperimenter. Vi har et baseeksperiment, som vi kalder E, som vi udfører n gange uafhængigt af hinanden. Det vi interesserer os for er, om det vi kalder for H indtræffer. Vi bruger x til at betegne antallet af gange, hvor basishændelsen, som vi altså kalder H, indtræffer. Det kan vi så bevise, at sandsynligheden for x den er bestemt ved vores formel, som hedder p af x, r, som er lige med k af n, r, gange p opløftet i r, parentes 1 minus p, opløftet i n minus r. Så har vi så vores formel for sandsynligheden ved binomialt fordelte eksperimenter.